Och vad är det vi ser här? Altså, vi ser til højre, ser vi min tekst, som altså hedder De Nye Åndssyn. Det, som er sket, er, at jeg har holdt fast i mine synspunkter fra da jeg var ung, hvor vi jo gik ind for den fulde ytringsfrihed, den fulde ret til at kritisere. Ganske særligt retten til at kritisere folk, som vil opkaste sig til dommer over andre, altså religiøse autoriteter, mørkemænd af forskellige karakterer, religionskritik, retten til blasfemi. Det forekom, da jeg var ung. Der var det meget venstreorienteret at gøre det. Jeg har så holdt fast i de synspunkter, og nu regnes det for at være stærkt højreorienteret, men det kan jeg jo ikke gøre for. Det er jo de andre, der har ændret sig. Jeg har ikke ændret mig. Ja. Du skrev alltså den här kolumnen då i Berlingske Tidende grovt sagt under en 10-årsperiod. Vad kännetecknar den här kolumnen, skulle du vilja säga? Altså ideen med klummen var jo, at på det tidspunkt, da den startede i, jeg tror jeg kom til at skrive i København, der kom et løb fra Aarhus, og der kom løb ekstrakt fra Hesten. Og det er alt sammen lykkedes. Og så har vi haft Christian Benders uundværligt indsæt, nu bliver rundt også for at løbe folk ud. Så tak for det. Der var ikke noget modspil. Og så var det, at det var virkelig særligt. Og jeg tror ikke, jeg overdriver, hvis jeg siger, at vi er en del, der gennem årene har modet os over at læse groft sagt, Lars' groft sagter i Ferninger. Det gælder selvfølgelig ikke alle. Lederskribenten i Information synes ikke groft sagt er morsomt, det skrev han en helt leder om for at vide. Og der er selvfølgelig også andre. Men vi er mange, der har haft det ret sjovt ved at læse groft sagt. Nu er der ikke noget, som tale om, hvorfor noget er morsomt. Så den del af Lars' groft sagt virksomhed vil jeg springe over. Men for dog lige at vise, hvad det er, vi snakker om, så vil jeg fremhæve 2 grovkorn, som jeg har en særlig forkærlighed for. Og det er for det første et 2 år gammelt grovkorn, som handler om Lars Barfod, der på et tidspunkt havde store kvaler med noget kød, der var for gammelt, som de fleste af jer skal huske. Og det gik sådan, hvad jeg havde glemt indtil jeg læste bogen, at der blev fundet noget meget gammelt kød i Tranum i Nordjylland. Fødevaremyndighederne i Nordjylland fandt noget 10 år gammelt kød i Tranum. Og den fik så Lars til at skrive groft sagt med den betegnede titlen Gravballebøger. Hvor han foreslog, at man for at aflaste, jeg citerer, Lars Barfods overbebyrdede ministerium simpelthen skulle overlade kødkontrollen til Kulturarvsstyrelsen, der i forvejen har ansvaret for Danmarks fortidsminder. På Nationalmuseet skal der allerede være planer om at udstille Tranumkødet sammen med ægtvedpigen og gravballemanden. Og så er der grovkornet lige fra herfra i sommer om statsautoriseret sex, hvor der funderes over, hvad staten skal stille op med prostitution, som jo er et fænomen, som ser ud til at være kommet for at blive. Det er svært at forbyde, også fordi folk tilsyneladende frivilligt påtager sig at udbyde det. Groft sagt løsningen er, at der skal indføres en statsautorisation med en særlig smiley-ordning. Og jeg vil gerne understrege, at jeg citerer, hvor staten konkret går ind og vurderer den enkelte udbyders faglige kunde. Kun kunne så få et lille mærke, som man i lyset af den berørte legemsdel kunne kalde en Erik eller en Erik, og som kunne gradueres fra strunk til nedhængende. Det ville være en oplagt vindersag for Venstre, Danmarks Liberale Parti, som ud over flødekagespisning i fri luft og kraftig sang for robåde, kun har sexlivet tilbage at regulere. Jeg synes, det er morsomt. Hvis Lars bare havde været en vittig hund, hvad han vitterligt er, så tror jeg, at han havde været ansat den dag i dag på Berlingske Tidende. Men det særlige ved grovsagterne er jo, at de ikke bare er sjove, det er sådan set blodig alvor. Det er blodig alvor presset ned i satirisk form. Man kan sige det sådan, at hvis Lars havde været en islam-ukritisk kvinde, så havde han været på Berlingeren i dag. Men han er jo hverken det ene eller det andet. Hverken islamukritisk eller kvinde. Jeg vil sige sådan, at
Lars er ikke engang en særlig blød, ikke en særlig feminin mand. Det håber jeg ikke, du bliver krænket over, jeg siger Lars. Alligevel, da jeg sad og læste groft sagt bogen, der var der to, og tænkte over Lars' virke som publicist, hedder det vist, i de sidste 10 år. Der var der 2 skikkelser, jeg kom til at tænke på, og den ene af dem er faktisk en kvinde. Jeg kom nemlig til at tænke på samfiguren, Cassandra fra Homers Iliade, som jo er en prinsesse, som af guderne har fået den store gave, at hun kan se klart ind i fremtiden. Kan spå altså. Men samtidig, og det er jo virkelig ondt, har fået den forbandelse, at ingen vil tro på, hvad hun siger. Så hun forudser alt, hvad der vil ske af ulykker for Troja, lige fra prins Paris, som røver den skønne Helena, og hun advarer om det, han gør det alligevel. Og hun advarer i den anden ende af historien de dumme trojanere om, at de ikke skal tage den store, mærkelige træhest ind i byen, som grækerne har efterladt på stranden, efter at de har tilsyneladende opgivet krigen og forladt valgpladsen. Og selvfølgelig lytter de ikke til hende, men ruller den ind i Troja, og den er fyldt af fjender, og resultatet bliver Trojas fald. Nu er Lars jo ikke en prinsesse for Troja, men heller ikke nogen spåmand, men mange af de dystre advarsler, som han er kommet med om islams kolonisering af Vesten, har jo faktisk vist sig at have visse profetiske træk, desværre. Og lidt på samme måde som Cassandra, har ingen eller få i hvert fald taget advarslerne alvorligt. Han var for langt ude, ham Lidegaard. Det var for alarmistisk, for paranoid, for hate speechene, for konspiratorisk. Det er ikke altid en fordel at være et hestehoved eller 2 foran, når det gælder viden om islam. Man kommer til at fremstå som en pessimistisk galning, der overdriver vildt. Kan det virkelig være så galt? Kan det virkelig være så primitivt, så frihedsfjendsk en ideologi? Er det ikke bare Hedegaard, der har en skrue løs? Alt tyder desværre på, at det faktisk er så galt. Og derfor kan jeg ikke lade at tænke på dagens nyhed om, at nogle folk med tilknytning til Al-Qaida går og pusler med terrortrusler mod Danmark på nogle hjemmesider. Det er svært at vide, hvor alvorligt man skal tage det, men det er altså i anledning af den her lille bog, som vi mødes om i aften. Det siger jo trods alt noget. Hvis nu Cassandra havde været en vittig hund, og ikke bare havde stillet sig op i Troja og profeteret alvorligt, kunne det jo være, at der var flere trojanere, der havde lyttet til det, hun sagde. I hvert fald tror jeg, at danskerne foretrækker at få dystre profetier og dårlige nyheder skyllet ned med en omgang barsk humor. Og det er jo det, som hvis man skal se på groft sagt genre, var det særlige, jeg vil sige var, fordi jeg synes måske mest det er fortid. Det var den her blanding af alvor og humor på en gang. Og derfor kan det ikke nytte, at vi kun trækker Cassandra frem, når vi skal tale om Lars som skribent. Jeg vil også trække en anden person frem. Jeg vil sige det sådan, at Lars som skribent, han kan bedst karakteriseres som en hybrid mellem Cassandra og Viggo Hørup. Hørup, politikeren og journalisten, grundlæggeren af Dagbladet Politikken. Politikeren, der gjorde sig gældende i forfatningskampen i sidste del af 1800-tallet. Og Hørup, han er den bedste stilist i dansk presse, så jeg håber, du behøver at smide, Lars. Han er også en særlig stilist. Fordi han som skribent var en spotter, han var en kriger, han var en håner, han var en fredsforstyrrer, en angriber. Og dem han angreb var den dannede, pæne, borgerlige, københavnske overklasse, de virkelighedsfjerne, nationalliberale, man kan sige forgængerne til Tyre Seidenfarten. Men det særlige ved Hørups stil var, at hans pen var dyppet i sarkasme, så lidenskaben blev ironi, og de stærke følelser blev kamufleret af humor. Og det er den tradition, groft sagt i almindelighed, og Lars' groft sagt i særdeleshed indskriver sig i. Det er jo lidenskab, det er alvor, men det er pakket ind i humor, kalder det bare galgenhumor. Man kan sige, at det er upatetisk patos. Patos svøbt i bidende ironi. Helt ligner Lars hverken prinsessen fra Troja eller Viggo Hørup, men fordi Viggo Hørup er jo ikke for ingenting grundlægger af politikken, han er jo gået over i historien som den mand, der sagde, hvad skal det nytte? Hvad skal det nytte at forsvare landet? På den måde endte Viggo Hørup, trods sin egen private krigeriskhed som pacifismen, eller i hvert fald antimilitarismens talerør her i landet,
Han endte med Henrik Pontoppidan's ord som forsanger i den danske dødspræge, og passer derfor trods alt meget godt ind i Thyrs Seidenfartens hjørnekontor, hvor han hænger på væggen den dag i dag. Og det er jo ikke der, vi finder Lars, hverken på den væg eller på den fløj. Hvis der er en sætning, jeg simpelthen ikke kan forestille mig i Lars' mund, så er det den, hvad skal det nytte? Det er nok også et spørgsmål om gemyt, men det er også et spørgsmål om indstilling. Spørgsmålet, kan vi ikke lige så godt lade være med at bruge så meget tid på det her? Giv op, kan vi ikke bare lukke øjnene, passe vores have, pleje vores neuroser i stedet? Aldrig. Aldrig. Og hvis nogen, på den ene eller den anden, hvis man selv, på den ene eller den anden, eller den tredje måde, giver udtryk for noget i den retning, så er Lars altid mand for at give et los i en vis lægemsdel, så man kommer i gang igen. Jeg kunne næsten, men nu vil det også blive for højdragende, være fristet til at kalde Lars en bremse, der flyver rundt og stikker til det tunge, dorske danske folkelige. Selvfølgelig kan det nytte. Det kan nytte, det skal nytte, og der er masser at gøre. Det er bare om at komme i gang. Siden midten af september har der ikke været mere for Lars at gøre på Berlingske Tidende. Og det må man jo bare tage til efterretning. Berlingske bønder forstår sig åbenbart ikke på satirisk agurkesalat. Og det er jo i grunden værst for staklerne selv. Og for dansk presse. Og os som læsere, vil jeg så sige. Men vi har så i stedet mangler bedre fået den her lille opsamling til at forsøge juletiden med. Og ophidse Abdul Wahid Petersen, den indtagende aarhusianske steningsimam. Og det sidste er jo slet ikke dårligt. Jeg synes, bogen er en perle. Sød, bitter, gakket og skarp. Med en masse drag over nakken til flagellanterne i Flagellistan, som vi kalder det klart. Og bogen, som altså ikke kan købes her i dag, være hermed anbefalet til publikum. Og til sidst vil jeg bare sige til Lars, tak for 10 års grovkur. Tak for det. Det var pænt sagt. Det der med bremsen, det lød sådan noget med Sokrates fra. Det fik du ikke sagt. Det blev antydet. Det kan vi tage en anden omgang. Det var i hvert fald meget pænt at karakterisere mig på den måde. Og jeg er helt tilfreds med rollen som en blanding af Hørup og Cassandra. Hvis jeg ikke har opnået andet i livet, så er det helt tilfredsstillende. I forbindelse med den udgivelse af den her bog, som altså har skabt en del ballade i flere uger, er jeg de senere uger konstant blevet ringet op af forskellige journalister fra ind- og udlandet, som har stillet mig 2 spørgsmål. Det ene spørgsmål er, hvad bekymrer det mig ikke, at denne her bog kan have givet anledning til en ny Muhammed-krise? Og vil jeg tage ansvaret for det? Og det andet spørgsmål er jeg ikke bange for, hvad konsekvenserne af at udgive en sådan bog kan blive for min person? Hvad nu, hvis de kommer og slår der ihjel? Og det må jeg sige, i den forbindelse synes jeg at kunne spore en vis forventningens glæde hos mange af mine kolleger. Men til det første spørgsmål skammer jeg mig ikke over, at jeg ikke er bange for at påtage mig et ansvar for, at det nu muligvis kommer en ny Muhammed-krise. Så er svaret nej. Vi står over for nogle personer rundt omkring i verden, som altså lever af at være aldeles rasende 24 timer i døgnet, 365 dage om året. Det er fuldstændig ligegyldigt, hvad der sker i verden. Det kan være en fugl, der siger pip. Det kan være en bil, der siger dyt. De er lige rasende. Og så har de nogle ledere, som sidder og studerer sagerne og siger, er det på tide igen at lave en krise? Ja, siger de så. Tidspunktet er inde til, at vi får alle disse her rasende mennesker ud på gaden, så kan de råbe op, og så kan de gå derhen og brænde den ambassade ned, og vi har nogle flag, vi har lavet for nylig, som de kan brænde af. Og så kan de jo true Kurt Vestergaard og Lars Hedegaard og hvem der nu ellers måtte være med død og ødelæggelse.
Men det er nøje planlagt, og de har det hele liggende i skuffen som en plan. Det er sådan ligesom Schlieffen-planen, som tyskerne havde til 1. verdenskrig, så de kunne overmande Frankrig. Så det er noget, man har liggende i skuffen, og så tager de det frem en gang imellem, og det er ligegyldigt, om det er en bog, man finder ud af, eller hvad det kan være. Det har ikke noget med den sag at gøre. Til det andet spørgsmål, om mit personlige liv, som unægteligt er blevet mere påtrængende her, efter at der er stået et par hjemmesider, hvor man opfordrer til ny jihad, blod og tænd og sknissel. Så må jeg sige, jo, altså, jeg frygter døden. Jeg hader døden. Men først og fremmest hader jeg ideen om at være død, før jeg fysisk set er afgået ved døden. Man kan nemlig dø på flere måder. Den værste død er at lade sig svinge til ikke at sige noget, ikke at sige sandheden, ikke at sige det, som skal siges. Så er man virkelig død, og så kan man leve resten af sit liv som en slags levende grøntsag, til ringepryd for samfundet og til skam for sig selv. Og det er den død, jeg frygter mest. Den fysiske død kommer til os alle, og det er der ikke ret meget at stille op med, hører jeg, selvom mine kristne venner, som der er mange af her, af og til hævder noget helt andet. Men det må så komme. Det man opnår ved at rette sig efter de krav, som bliver stillet til en om at være sød, være venlig, ytre sig, men ikke genere nogen, det er, at man kan opnå på sin gravsten, at der kommer til at stå, her hviler Svend Svendsen, han gjorde det, han skulle. At leve er at ytre sig, og det har været mit motto nu i mange år, og jeg håber, at det også vil være jeres motto. Tak. Inden vi går over til Gløggen, som nærmer sig, skal jeg lige sige lidt om vores kommende arrangementer. Vi har i det nye år, apropos det Lars siger, en foredragsrække, der hedder Under Jorden, hvor forfattere og tegnere, som er blevet tvunget til at gå under jorden på grund af deres brug af ytringsfriheden, bliver inviteret. Og den første, der kommer, han kommer formodentlig i februar, det er den hollandske tegner Gregorius Nekshot, som i år oplevede at blive arresteret af det hollandske politi. 10 bevæbnede politibetjente mødte op på hans bopæl, og han blev sat 33 timer i varetægtsfængsel. Anklagen imod ham lød, at han havde kreeret eller skabt ekstreme tegninger direkte vendt mod islam. Og det er sådan set en ret rystende historie. Han kommer herop og fortæller sin historie, som desværre nok også har relevans for os. Men det kommer der mere om på vores nyhedsbrev i det nye år. Men lige nu er det bare sådan, at man er velkommen til at tage et stykke kage, og gløggen er på trapperne, og det foregår på den måde, at når gløggen er der, så bliver der råbt, nu er der gløgg, og så kommer man her og tager et glas. Og så er vi velkommen til at købe vin og købe bøger. Var det en repræsentant